sammen, og velkommen til den her video. I dag der vil jeg lave en A Perfect Summer Day video, selvom vi er i februar. Men jeg er i Doha i den her uge, og der er dejligt sommervejr. Det skal vist blive sådan der 26-27 grader i dag, så det bliver virkelig nice. Og så skal vi noget spændende senere. Så med i den her video. It's gonna be exciting! Mor har lavet iskaffe. Hun har lavet kaffen med den her creamer white chocolate mocha. Sol, sol, sol. Og en flyvemaskine. Time to get a tan. Og jeg har mit lyseblå sparkly sæt på. Postet et billede i går på Instagram af mit bikini-sæt. Og så var der en af mine veninder, der skrev It's giving 1989 og sådan sparkle emojis. Og det må jeg give hende der ret i. Because it definitely is. Okay, vi er kommet tilbage op fra poolen nu. Og jeg tænker, at jeg vil tage mig et bad. Så vil jeg gøre mig klar bagefter. Og mens det er, at jeg gør mig klar, så kan jeg fortælle jer, hvad det er, vi skal her bagefter. Alright, jeg har været i bad. Jeg har taget en kjole på. Og nu vil jeg lave lidt skincare. Og makeup. Og så tænker jeg, at på samme tid, så vil jeg lige forklare, hvad det er, vi skal. Så jeg tænker, jeg vil blande min creme med solcreme. Se, hvordan det virker. Alright, så i går, der var vi ude og gå en tur herude i området på The Pearl. Og så gik vi sådan under den store vej, hvor det går ind til marinaen. Der er der så lige pludselig nogen, der har en hel masse sådan droner flyvende. Og så tænkte vi sådan lidt, hvad sker der her? Og så kommer der sådan nogle seje både sejlende. Det er til kørende, det gør de ikke. Så vi stopper op for at kigge. Og så finder vi så ud af ved at google, at det er fordi der er sådan et eller andet en form for race med de her både. Det er et eller andet, der hedder E1, så lidt ligesom Formel 1, så er det E1. Og så stod der, at det var i dag og i morgen, at det kørte, og så stod der, at man kunne få gratis billetter. Så det gjorde vi, og derfor har vi fået sådan nogle gratis billetter til det, de kalder Acceleration Festival, hvor det starter kl. 12. Så skal de vist først lave det der race noget klokken 5 eller klokken 6, tror jeg det er. Men det sjove er, at vi fandt ud af de her racerbåde. Det er sådan en forholdsvis ny sport, jeg er ret sikker på. Og dem, der ejer de forskellige teams, er sådan nogle rige kendte mennesker. Så det er sådan, Tom Brady har et team, Will Smith har et team. Jeg tror, han hedder Rafael Nadal. Det bliver meget sjovt at se, hvad det er for noget. Og nu kalder jeg det til bøn. Anyway, jeg tænker, at jeg vil gøre resten af min makeup færdig, så vil jeg sætte mit hår på en eller anden måde bagefter. Jeg tænker, at jeg vil tage mine gold hoops på. Også fordi det er det eneste, jeg faktisk har med, så det er det eller ingenting. Og så tænkte jeg, altså jeg har blå kjole på, så måske skulle jeg bare have en blå her på. I think I will do that. Så skal jeg bare lige finde ud af, hvad jeg skal med mit hår. Nå, vi er ude.
Vi går over til marinaen nu, og se hvor fint det er. Vi er kommet over ved marinaen, og der stod på kortet, at det var derovre. Det viser sig at være herovre, og der er ikke rigtig sådan noget som helst. Så nu står vi oppe på broen og kigger. Det var lidt underligt alligevel. Men vi har været på Starbucks, og vi har delt en marble loaf cake. Den var faktisk meget god. Og jeg har fået en mango dragon fruit refresher. Den er vildt god. Og mor har fået en peach iced tea, som ikke smager af peach overhovedet. Det smager bare af kold te. Så det er super. Nu går vi på stranden. Se lige hvor fint vandet er. Det er helt sådan blågrønt. Bare på stranden. Ej, nice. Jeg ser, at kattene har gået her. Det er mega cute. See? I'm gonna do a little outfit change from this to this.